håber, I har en dejlig juleaften ude i det små hjem. Se, jeg har jo været god tid i år, og har allerede besøgt alle jeres skorstene med alle mine gaver. Og så bemærkede jeg jo, at der var meget, meget koldt i år. Så min julegave til jer i dag, det skal være sammen med medarbejderne her fra EBV, at skaffe lidt mere varme og lys til jer alle sammen. Det har man brug for, når det er jul. Vidste I, at her på energianlægget af EBV, der laver vi affald om til varme og lys 24 timer i døgnet, året rundt, også juleaften og nytårsaften, ja. Der bliver lavet 11 tons affald, 11.000 kilo affald, det er hver time lavet om til varme og lys. Det svarer, ja, til behovet for en mellemstor dansk by. Med lys og varme i stuerne, medarbejderne fra ABV, og jeg ønsker alle en rigtig glædelig jul og et dejligt varmt nytår. Oh, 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 oh.